Jeg aner ikke, hvad jeg vil sige. Hej, Young Reporters her. Til december bliver VM i kvindeafhold. Hej, Young Reporters her. Til december bliver VM i kvindeafhold. Hvad siger jeg? Hej. Det giver ingen mening, det her. Hej, Young Reporters her. Til december vil VM i kvindehåndbold blive afholdt i Danmark, og Næstved vil være den eneste by uden for Jylland, hvor der vil blive spillet kampe. Vi består af 6 unge mennesker fra Næstved-området, så kommer til at dække VM fra en sjov vinkel. Vi kommer til at snakke med spillere, trænere, borgere, politikere, ham der lige står ved indgangen, men vi gør det fra en sjov vinkel. Prøv for eksempel at se den her video. Vi tog en tur på gaden for at snakke med Næstveds borgere om, hvad de tænker, når vi siger håndbold. Håndbold. Hvad siger du så? Så siger jeg VM. Ja, det er jeg ikke meget forstand på. Så siger jeg den nye hal derude ved Næstved. Det er jo nok det VM, der er her i byen. Så siger jeg næste. Så siger du næste? Ja, VM. Når der skal spilles kampe her i Næstved, så bliver det i den helt nye Arena Næstved. Og det er en arena, der har fået en del opmærksomhed. Blandt andet fordi, at den har overskredet sit budget med et 2-cifret millionbeløb. Men lige meget hvor meget den har kostet, så står den der nu. Og vi var derude til indvielsen, og det så sådan cirka sådan her ud. Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg kommer fra Young Reporters i Næstved, og vi står til indvielsen af den nye arena her i Næstved. Kulturminister Bertel Haarder klippede snoren over, og da vi snakkede med ham, sagde han da, at der var en chance for, at han ville komme til VM i Næstved. Og da vi snakkede med Magnus Heunicke, skjulte han heller ikke sin begejstring. Jamen, jeg synes, jeg er meget, meget positiv over for det. Jeg synes, det er hamrende godt, og det er bare sådan noget her, det kommer ikke af sig selv. Så det kræver altså nogen, der går foran, og det kan man gøre i politik, eller erhvervsliv, eller i idrætsklubberne, og de er gået sammen, og jeg synes, det er hamrende godt. Efterfølgende mødte basketspillerne fra Team Fro Næstved op, der skulle spille for første gang i den nye arena mod Horsens IC i en propfyldt arena. Vi vil altså være til stede hver dag mellem den 5. og den 13. december, og vi glæder os sygt meget til at komme derud. Udover videoer vil der blive lavet noget skriftligt, som I vil have mulighed for at kunne læse på oplevnæstved.dk. Vi glæder os til at formidle en masse god håndbold til jer. Ses. Husk at adde os på snappen på YR Næstved, men også på den officielle Heart of Handball snap, hvor vi også kommer til at lave opdateringer. Det samme gælder på Heart of Handballs Twitter, hvor der kommer live opdateringer om kampe, og der vil blive sendt live fra deres Periscope-konto.